Luo Borgen, der her viser sit skøde frem, er blevet lidt af en torn i øjet eller et alvorligt bum på vejen for en ny strækning af en motorvej i byen Wenling i Shenzhen provinsen i Kina. Luo bogen og hans kone nægter simpelthen at flytte fra deres lejlighed, fordi de ikke er tilfredse med den kompensation, de er blevet tilbudt. Selvom vejen snart bliver åbnet officielt, har ægteparet ingen flytteplaner.